Hej August. Hej far. Hvor gammel er det du er? 5 år? Ja. Og du har været på ferie her i bjergene. Hvordan synes du det har været? Gå Hvad er det bedste ved at være her i bjergene? med køre. At køre? Du har kørt tur? Det var sjovt. Ja. Har du badet i poolen her? Ja, Ja. det gør vi også lige i dag. Ja, der har vi også lige været nede og badet i dag. Ja. Hvad har du mere lavet i dag? Det kan jeg ikke huske. Er det ikke noget med, at vi har været nede på en lille legeplads, der ligger, hvor der er en fed hule dernede? Jo, Den ligger også der hernede i bjergene. kniver det hele. Ja, der hænger en kniv derhen, som man kunne snitte med, ikke? Mm. Og hvad var der mere, man har lavet dernede? Vi har lavet Så nogle... kunne man lege, og så kunne man også lave noget Ja, malerier. kunne man lave nogle malerier, ja. Det der lå nemlig nogle fliser dernede, så man kunne lave mosaik. Jo, og du har lavet et maleri dernede af en løve, ikke? Ja. Skulle du lige have en kiks? Ja, hun har lavet noget andet. Ja, hun har lavet noget andet, ja. Hun Storesøster. har lavet en fløde. Hun har også lavet en løve. Hun har lavet en flodhest, tror jeg, der var. Nej, Ja. hun har lavet en løve. Okay. Kan du huske, hvad er det, vi skal i aften, når vi skal spise aftensmad? Så skal vi bage pizza. Vi skal bage vores egen pizza Ja. i pizzaovnen. Så kommer de andre, der bor i lejligheden heroppe. Og det bliver hyggeligt. Ja. Er det et godt sted, du bor? Ja. Hvor sover du henne så? Inde på soveværelset, der er is på sove. Ja, så fik du mor og fars soveværelse i stedet for. Ja. Og jeg har en fed udsigt. Og jeg har en fed udsigt, ikke? Ja. Ud over bjergene. Kunne du godt tænke dig at komme på ferie hernede igen? Har det været godt vejr? Okay. Men i nat har det regnet og suset. Det har regnet og suset i nat, ja. Men hvordan vejret så, da vi stod op i morges? Så regner det ikke. Så regnede det ikke mere, nej. Så var det bare solskinsvejr igen. Nå, vi må hellere stoppe for nu, så min far han også kan få en kiks. Farvel.